not only blind but deaf. Martin. Så kommer der en rød frem lige om lidt. Martin! Var du gerne med at synge den, eller hvad? Hold den! Endnu mere pølse, men så kan jeg også. Vil han tage på krækket på næsten? Ja, men jeg vil ikke tage ham. Hej Martin. Hej Martin. Au! Jeg ved ikke. Jo, Martin, min homie. Hvad er det? Det er Matti. Er det første kamp? Giver du ham en skæld? Ja! Jeg fik det. Jeg fik det. Men det var det, hvad? Nødegård! Jeg er også det. Mit hoved er færdigt, mand. Er det færdigt? Ja. Vi har ikke gået ud over Nødegård! Lad mig ikke. Stort lille ligger fra Afrika. Rumbaba.